godt nok ikke så frygtelig. Mange mennesker vi ser mere. Men vores venner Lis og Jens, de kom der nogen gange her. Kun hvor Lis kunne snakke om alt, om hvad de nu havde hørt og sådan fået fortalt. Nogle gange snakkede de om alvor, men mest snakkede de om pjat. Man kunne ligesom bare mærke, at de havde noget ganske særligt sammen. Jens kunne da godt snakke, når han og Lis de kom forbi. Men mest om biler, om rødvin og om økonomi. Snakken gik nu mere ubesværet for Lis. Hun væltede frem på helt naturligvis. Lis fortalte Gunn, hvad hun hørte da hun sidst var hen og få håret sat. Man kunne ligesom bare mærke, at de havde noget ganske særligt sammen. Jens kunne da så sandelig godt have ordene i sin magt. Men med en time snak med Gunnar, så var alting ligesom sagt. Gunnar kunne sidde og snakke med Lis om alt og ingenting i timevis. De snakkede om mad og slankekur, og hvad man kunne komme i en salat. Man kunne ligesom bare mærke, at de havde noget ganske særligt sammen. Skønne dag, der skete så, at Lis blev stille og helt holdt kæft. Hun havde fået at vide, at knuden i brystet, det var kræft. Først var knuden ganske lille, men den voksede så større. Det gik umanerligt hurtigt, og de sagde, de ikke vidste, om der var noget at gøre. Lis, hun fik jo stråler og mistede håret, det var flot. Så fik hun fjernet brystet, det var heller ikke sjovt. Gunnar trøstede og gjorde hvad hun kunne, men det var ikke nemt at vide hvad man skulle. Lis hun blev lidt bedre, mon kraften stadig havde fat. Det var blevet mere vigtigt at de havde noget ganske særligt sammen. Så en dag der ringede Jens, det plejer han ellers aldrig gør. Han skulle fortælle noget, som han ikke havde prøvet før. Naturmedicin hjalp ikke en ski, Lis kæmpede tapper, nu er det forbi. Gunvor og Gunnar skulle med, men ellers var begravelsen privat. For det var værd at huske, at de havde haft noget særligt sammen. Ja, det var værd at huske, at